fortælle lidt om, hvordan det er at lave en milliardomsætning uden forretningsplanen, eller måske lidt om hans yndlingsslogan, intet er umuligt. Og jeg tror faktisk også, at vi kan få ham til at løfte en lille fli af det nye faktisk eventyr. Men skal vi starte med at give ham en rigtig stor hånd. Velkommen til. Det her i Danmark, det er jeg glad for. Som sagt hedder Jesper Nielsen, kommer fra Vestegn. Har været involveret i nogle projekter de sidste 5-6 år, som nogle af jer måske har fulgt lidt med i. Det ene det er Pandora, og det andet det er et håndboldhold, der hedder AG København, eller hed AG København. Vi skulle faktisk have været verdens bedste i år. Det blev vi så ikke. Men det er der mange på, det skal vi ikke trættes med i dag. Men så har jeg været involveret i et smykkeprojekt, og det vil jeg bruge lidt tid på at fortælle om. Du sagde, at I var så flot uden forretningsplanen. Ja, men med en hel del mål hen ad vejen. Målsætninger er gode at have, og dem havde vi selvfølgelig hele vejen i Pandora. Er der nogen herinde, der ikke kender Pandora? Fantastisk. Så skal jeg jo ikke stå og fortælle noget om Pandora og gøre reklame for det. Er der nogen herinde, der nogensinde har købt noget hos Pandora? Tak for støtten. Det er glad for. Og det er ligegyldigt, hvor jeg er henne i verden i dag og snakker med mennesker. Hvis der sidder sådan en forsamling, som vi gør her foran jer, som I er i dag, så spørger, er der nogen, der har Pandora? Ved I, hvad de så gør alle steder? Gør de sådan her. Og det er jo rigtig, rigtig rart, fordi der er faktisk rigtig mange mennesker rundt omkring i verden. Og det er nogle af de metoder, jeg arbejder med, når jeg laver min forretning, det er, at jeg arbejder altid med forretningsmodeller, hvor der er et meget, meget stort potentiale. Altså for at projektet kan blive rigtig, rigtig stort. Og det er jo det, jeg ikke vil have sagt, at det er faselisten for alle andre at gøre det samme. Det er faselisten for mig. Det er, at mine projekter skal altid have et meget, meget, meget stort potentiale fra starten af. Mange gange så mærker jeg det her potentiale i min mave. Ja, det her godt, og det her skidt. Første gang jeg blev præsenteret for det her Pandora, det blev jeg i 2003, så sagde jeg, hvad er der det for et mærkværdigt sølvarmbånd fra Indien med nogle små kugler, der kan bruges på. Jeg kunne ikke rigtig tage stilling til, om jeg synes, det var helt fantastisk. Men så testede jeg lidt i fokusgruppen, det er kvinder. En af mine andre store interesser, kan jeg også godt. Og spurgte lidt, hvad synes I om det her Pandora? Jeg kunne se det der lys i øjnene af de her kvinder, når de fik fat i det her Pandora. Jeg ved ikke, om I nogensinde har forstået forretningsmodellen bag Pandora, men det er jo sådan lidt, at vi tager dem, der køber det lidt sådan bag i. Man starter med at købe et sølvarmbånd, som ikke er særlig dyrt, til 500 kroner. Og så starter festen, mere eller mindre jo. Fordi så skal vi jo i gang med de her kugler her. Og inden de har fået set så om, og de rigtig mærker det, så har de brugt 5-6-7.000 kroner. Og det, der er rigtig skønt med sådan noget som Pandora, det er, at der er rigtig mange, der synes, det er fantastisk. Ikke kun i Danmark, men i hele verden. Og da vi fandt ud af det i Pandora, der er det klart, så begyndte vi at tænke rigtig, rigtig stort. Og hvis man kort skal fortælle, hvad der skete med Pandora fra 2005 til 2011, så var det, at vi vækstede vores omsætning fra 67 millioner til 6,7 milliarder. Det er altså en rimelig god vækst. Og der sad jeg lige midt inde i det der maskinrum og var en del af det, og jeg kan love jer for, at det var en rutsjebanetur af de sjove. Der blev taget mange rigtig spændende beslutninger, og der var en masse fart på, man mødte selvfølgelig en hel masse mennesker rundt omkring i verden. Hvordan jeg fik kontakt med det her Pandora, det er igen sådan lidt vigtigt for os iværksættere at forstå, at når man ser et eller andet, som man tror på, så skal man altså bide sig fast. Så er det ikke sådan, at nu skal jeg lige spille lidt kostbar, så skal man bide sig fast. Historien i, hvordan jeg fik fat i Pandora, den er faktisk meget skæg, den vil jeg lige fortælle jer, fordi det kan give sådan en inspiration til, hvad man måske kan gøre, når man mærker, at der er noget, der er rigtig interessant. På det tidspunkt, da jeg mødte Pandora første gang, det var på en smykkemesse, lidt af det her Billedcenter i 2004, hvor jeg mødte den daværende salgsdirektør for Pandora, der hedder Kenneth Rapstrup, og jeg interesserer mig lidt for smykker. Jeg har et lille bitte smykkefirma i Tyskland, som har 1.500 forhandlere og omsætter for 50 millioner. Ikke noget helt fantastisk, kan man godt leve af, når man kommer fra Vestegn. Det er helt okay. Og det skal I lige vide med de der smykker, ikke? Hold nu op, og vi tjener penge på det. Det er helt vanvittigt. I skal vide, hvor meget vi snyder, når jeg køber det her firma. Det er helt vildt. Tak for det. Det er ved med at købe. Og det var noget af det, der tiltrækker mig meget i den her forretningsmodel. Det var de her store marginer, altså mulighed for at tjene penge, hvis man gjorde det rigtig godt. I mange brancher bytter man jo reelt set bare penge. Men det gør man ikke i smykkebranchen. Fordi hvem skal vurdere, hvad et smykke skal koste? Ja, jeg kan ikke. Og jeg har været i branchen i 10 år. Jeg kan ikke vurdere, om det her smykke skal koste 895 eller 1295. Hvad er prisen? Det er kun magi. Mere eller mindre. Og det er sådan meget vigtigt, når vi arbejder med de her lifestyle brands, det er, at man opbygger en eller anden form for, kan man sige,
aura omkring det her brand, der gør, at prisen lige pludselig bliver et andet parameter, end man normalt er vant til. Og det gjorde vi meget med Pandora, arbejder med det her som brand. Det brand Pandora, I ser i de danske smykkebutikker, er ikke det brand, som vi ser ude i verden, hvis I møder Pandora. Pandora her i Danmark er lidt arnested, og der gjorde vi det ikke voldsomt godt. Men hvis man tager sådan lidt rundt i verden og kigger på Pandora, måske har nogen af jer ude at rejse og se Pandora-butikker, kunne man godt forestille jer. Ja, rundt omkring i verden, så ligger vi med vores 770 Pandora-butikker, ligegyldigt i hvilken lufthavn, i hvilken storby man kommer rundt omkring i verden. Alt sammen bygget op inden for de sidste 5-6 år. Men der mødte jeg her Kenneth ude på den messe her, og han sagde så, som Pandora-folk altid siger, ej, vi har ikke så stor interesse lige nu. Det er okay at være kostbar en gang, men hvis der kommer en, der rigtig gerne vil handle med dig. Ikke når du vil handle med nogen, så skal du fandme passe på. Hvis der er nogen, der vil handle med dig, så vær lige lidt kostbar en gang, men det er meget sødt. Nej, vi har ikke bare en hånd. Kom igen om en halv års tid. Men Kenneth og jeg, vi havde heldigvis en fælles passion. En passion, som desværre snart dør. Jeg kan næsten ud af det er. Brøndby fodbold. Og det lige ved at gå galt. Og Brøndby fodbold var vores fælles passion. Og så lige pludselig, hvad snakkede vi drenge så om, i stedet for smykker? Fodbold. Universalsprog i hele verden. Vi talte med folk i hele verden. Så vi snakkede 2 timer fodbold og 10 minutter smykker til sidst. Og landede inde bagved selvfølgelig til sodavand, og alt var som det bedste. Og så siger Kenneth så, jamen du kan ringe til mig Jesper næste gang i Danmark, så kan vi snakke om det her med Pandora smykker og dig. Da klokken var 8:45 næste morgen, der havde han 14 ubesvaret opkald fra mig. Så jeg er tilfældigvis lige i Danmark. Så skulle vi lige tage en snak om de her smykker. Jeg tænkte, ja okay, og det var meget hyggeligt sidste gang. Så kom du forbi tirsdag, fordi der er den anden grundlægger af Pandora, nemlig Kanevoldsen, han er også, så kan du lige hilse på ham. Og det skal lige sige, at Pandora var et lille bitte firma på det her tidspunkt. De sad en lille bitte ude i Rødovre, omsat for det næsten det samme som jeg gjorde i Kasi, og var et lille bitte fint smykkefirma med 6-7 ansatte på kontoret og alt fra en skønneste år, da jeg kom på. Og så siger Kenneth så til mig, ja, men nu må vi lige kigge på det næste. Så siger jeg til Kenneth, vi bliver nødt til at prøve at sætte dem rigtige. Hvis du nu giver mig 10 af de her startpakker, så kører jeg til Tyskland og prøver at sælge dem. Nej, endnu bedre, Kenneth, sagde jeg så. Du kører sgu med mig. Og så ser du, om jeg er den rigtige for jer i Tyskland. Ja, det var da en god idé, siger jeg til. Og så kunne jeg også lige kigge lidt på det tyske smykkemarked og så videre. Ja, det kan jeg. Godt nok, siger Kenneth, så det er det, vi gør. Jesper Nielsen, færdig de her 10 smykkepakker, købte jeg for 14 dage. Aftalt med Kenneth 3 uger efter, at vi kørte en tur i Tyskland. Jeg ved ikke, om vi var meget kender til Tyskland, men jeg kender det rigtig godt. Vi mødtes på det, der hedder Rastrup Allertal. Det ligger mellem Hamburg og Hannover. Og på daværende tidspunkt, der havde jeg en varevogn, hvor jeg havde sådan en rød madras bag, jeg kunne sove i. Fordi de gik satme stærkt, kan jeg godt fortælle jer. Og så er det ikke altid, at vi skulle finde hotel, så er der mange gange meget lige at lægge sig til at sove i bilen. Det kan godt være lidt kort program, men det kan man faktisk godt ned i Tyskland. Og jeg kom så, vi mødtes så på Rastrup Allertal, og så siger Kenneth så, jamen skal vi så besøge de her jubilæer her, så lige så vi kan få det sådan. Ja, lad os gøre det. Nu var det sådan, at jeg har snydt af helvedes til. Og det må man jo godt engang have. Men jeg havde jo faktisk forberedt det her, så jeg havde jo ringet til 10 af mine bedste kunder, jeg havde det i forvejen, og sige, jeg kommer forbi næste uge med et produkt. I får det i kommission i al evighed. I skal satme bare ikke, når jeg er der. Jeg skal jo overbevise Kenneth om, at jeg skal have det her Pandora til mig. Nå, men det er okay. Det Kenneth og jeg, vi har grint meget af det her selv, det skal lige siges. Men vi mødes, og så siger jeg sådan, så kører vi i min bil, og så stiller vi din bil her, så kører vi i min bil. Det er fint. Kom, har du ikke noget navigationsbarn så? Navigation til. Jeg ved, om det er, hvis du kender Tyskland til. Jeg ved da godt, hvor jeg skal hen. Motorvej her, motorvej der, så kører vi. Det er ikke noget problem. Jeg skal huske. Jeg var tænkt, det er helt vanvittigt, jeg kender alle jubilæerne i Tyskland. Der skal ikke nogen navigation. Ja, godt forberedt. Godt forberedt. Vi kører ned til det første jubilæum i Hannover. Jubilæum Stignot. Super stor jubilæum midt inde i Hannover. Det havde han lidt mere. Og hvad snakkede han, Jubilæum Stignot og jeg altid om, når jeg kom? Fodbold. Han er Hannover-fan. Og jeg var jo så Brøndby-fan. Dengang vandt Brøndby rent faktisk noget. Der er jo nogle af os, der er så gamle, som vi kan huske, at der var en gang, der Brøndby rent faktisk vandt en hel masse. Og de kendte sågar nede i Tyskland. Altså, det gør de så heller ikke mere. Og der kan man sige, at det var helt fænomenalt. Altså, vi kom ned, så snakkede vi i halvandet. Kenneth kunne ikke forstå, hvor jeg vil snakke om, skal lige siges. Jeg taler selvfølgelig flydende tysk, eller har i hvert fald fortalt Kenneth, at jeg taler flydende tysk. Men han kunne ikke tjekke mig, fordi han kunne ikke forstå en brik af, hvad vi snakker om. Jeg taler tysk uden grammatik. Det gør det lidt lettere. Der har vi bare kørt ud til siden. Og de forstår det helt fint dernede, det er ikke noget problem. Så vi taler halvandet times tid, og han kalder så på sine smykkepiger, en kæmpe forretning, så der står 10 piger omkring det, og jeg viser det her Pandora, salgstalen, bummelum, 5 minutter, og de siger altså, det er fantastisk. Fantastisk produkt, sagde jeg. Kender du? Ej, de er hyggelige. Helt fantastisk. Vi skal lave noget reklame for det, vi tager hele pakken, siger jeg. Vi går ud af butikken, så jeg kendte, det var da ikke særlig svært. Nej, det var let nok. Videre til næste by, Bielefeld, samme historie. Videre til den tredje by, Dortmund,
samme historie. Vi er færdige. 3 pakker, gange 4.000 euro. Solgt 12.000 euro, solgt lige på bam. Det er jo helt vildt, siger Kenneth. Hvor mange kan du lave af dem? 16-1700 siger jeg så. Ej, stop. Rolig. Du må lave 35, siger jeg så. Det er fint, vi skulle lige komme hjem og skrive den her kontrakt, og så siger jeg så. Så møder vi ikke lave de sidste 7. Nej, det er ikke nødvendigt. Vi tager bare de 3 her, så kører vi hjem og skriver kontrakten under. Lige får sagt til dem med det samme bus, lige at skrive Østrig og Schweiz med ind i. I taler også tysk, det er vi klar over. Ikke Schweizerne kan godt være lidt svært at forstå. Det er jo lige meget, det vidste kendte jo ikke noget om det. Schweiz og tysk med ind i den her, og så hjem og skrev den her kontrakt under. Og så havde jeg en kontrakt, en opsigelig kontrakt for alle Pandora i de her 3 lande, for de næste mange år. Og så startede jeg, og var fuldt tryk med at køre den af. Sige, de kunder, der har mit smykke i dag, altså mit eget smykke, de skal alle sammen have Pandora. Og det fik de. Og så begynder det her fantastiske med Pandora, nemlig matematik. Jeg fortalte jer lidt om det her med de her buler her. Og ligesom at kvinderne i Danmark reagerer, sådan reagerer kvinderne også i Tyskland. Men da jeg startede med Pandora i Tyskland i 2005, der var der jo ikke en kvinde i Tyskland, der anede, hvad Pandora var. Og prøve at skulle vide det fra. Og der er det jo vigtigt, at man har nogle værktøjer. Nu kan vi for eksempel tage mit håndboldhold. Er der nogen herinde, der ikke kender eller har hørt om en håndboldhold, der hedder AG København? Der er 2. De har så formentlig befundet sig på månen de sidste 2,5 år. Fordi du skal sørge for, når du laver noget, at det bliver så spektakulært, og det bliver så interessant for dem, der skal modtage det, at de rent faktisk lytter efter. Fordi i den verden, vi er i dag, med al den her virale markedsføring, og hvad ved jeg af forskellige ting, der sidder man der med sit lille produkt og siger, hvad skal man gøre? Og det er jo højhamrende svært. Men det vigtigste, jeg har lært, det er i første omgang at mappe sin målgruppe. Så sige, hvem er det, der skal gøre det her godt? Og for Pandoras vedkommende, der er det så i bund og grund om at få sine forhandlere til at synes, at det her det er fantastisk. Fordi hvis du har 1800 forhandlere, der giver det her produkt videre til deres slutforbrugere, jamen så har du en god start på at få en masse kvinder til at lære Pandora at kende. Og det at lære Pandora at kende, det var det essentielle, fordi vi vidste, og sådan er det faktisk med mange brands, der kan man måle, hvor meget resonans man får på, hvis man siger, at 10 kvinder lærer det her at kende. Hvis 10 kvinder lærte Pandora at kende, så vidste vi, at 2,3 kvinder helt nøjagtigt inden for 24 måneder vil reagere med et køb.